Hej alle sammen og velkommen til den her video, som kommer til at være sådan en projekt-vlog, tror jeg de her videoer hedder. Jeg har et projekt, jeg skal strikke ligesom igennem den her video, og så kommer I med på den oplevelse. Jeg skal strikke en zipper sweater light man til min far, som jeg har tænkt mig, at han skal have her i julegave. Og jeg tror ikke, at jeg når at blive færdig med den. Det vil være lidt for sådan optimistisk. Jeg vil selvfølgelig gøre et forsøg, men det er helt okay sådan op i mit hoved, hvis ikke jeg når at blive færdig, fordi jeg har også en masse andre julegaver, jeg gerne vil have strikket. Så det, jeg når så langt jeg når, og så må han få den med pindene i, men det tænker jeg også, han er fint tilfreds med. Det er i dag den 18. november 2025, og jeg har tænkt mig at gå i gang i dag. I skal ikke lige tage jer af mit udseende. Jeg har været til fys, og så har jeg været nede at træne, og nu sidder jeg her, så mit hår ser lidt sjovt ud. Men jeg har tænkt mig, at jeg skal i gang med den her sweater i dag. Jeg har simpelthen glædet mig så meget, og det kan godt være, at der er nogle af jer, der sidder og tænker, hold da op, det er lidt en sådan stor eller sådan tidskrævende julegave, og ja, det er det også. Og det er bestemt ikke, fordi at jeg har tænkt mig at strikke en sweater til alle i min familie, men så måtte det gå lidt på tur, og det blev så min fars tur. Mest af alt, fordi at jeg helt vildt godt kunne tænke mig at strikke den her sweater, og jeg ved bare, at jeg håber, at min far han kommer til at sætte pris på den, og det er lige ham, den stil. Jeg kan lige sætte et billede ind, hvis ikke I ved, hvad det er for en sweater, jeg snakker om. Jeg har købt garn til den, og det kom hjem i går, og så skyndte jeg mig at lave en strikkeprøve. Jeg har købt det her Drops Lima. Originalgarnet er 1 tråd per gynt, men så vil den koste sådan noget 900 kroner eller sådan noget. Og det er altså en smule over budget i forhold til, hvad jeg giver i julegave. Ja. Så det blev Drops Lima, og jeg synes, at det er et virkelig dejligt garn. 100% uld, ikke superwash behandlet. Det er uld og alpaca. Der står der 65% uld og 35% alpaca, så det er virkelig sådan blødt. Jeg synes, det er mere blødt end Per Gynt er. Jeg elsker Per Gynt, og sådan, hvis jeg havde råd til det, så havde jeg også strikket den i Per Gynt. Men jeg synes, at det her det er et rigtig godt alternativ. I går der lavede jeg sådan en ægte strikkeprøve, som jeg har vasket og det hele i sådan fuld størrelse. Altså det sker aldrig. Det kan godt ske, at jeg laver en strikkeprøve, men aldrig at jeg vasker den. Men nu tænker jeg, nu vil jeg gerne lige være sådan helt sikker på, at min strikkefasthed er korrekt. Og altså inden jeg gik i gang, og inden at min far får en sweater, der enten er alt for lille eller alt for stor. Også fordi det ikke er originalgarnet. Så jeg fik lavet en strikkeprøve, og den passer altså perfekt. Jeg har aldrig formået at få min strikkeprøve til at passe perfekt. Altså det er helt spot on. Og der var ikke den store forskel sådan før og efter vask, så ja, det viser jo, eller sådan, det fortæller mig bare, at den kommer ikke til sådan at gro helt vildt, når den er færdig. Så den bliver rigtig god, og det er sådan et ret dejligt sådan tynd stof, den giver, og det er bare sindssygt blødt. Den farve, jeg har valgt, det er 0519, og ja, det er bare sådan en koksgrå. Det er vist den mørkeste grå farve, der er inden sort. Ja, det glæder mig bare sindssygt meget til, så jeg havde tænkt mig, at i dag skulle være dagen, hvor jeg skulle slå op, og så ja, så må vi se, hvordan det går. Men tak fordi I har tunet ind på den her video, og jeg håber, I vil se med.
Og jeg tænker at opdatere sådan lidt undervejs. Og den her video kommer ud, tænker jeg, efter jul, når jeg engang har fået givet den til min far. Ja, så jeg håber, han bliver glad for den. Han har fået den, tænker jeg, når den her video kommer ud, men lad os nu se. I hvert fald så vil jeg slukke nu, og så vil jeg få startet op på det. Nu har jeg fået købt opskriften og skal tæller i gang, og jeg kan se, at jeg skal bruge en pind 3, men jeg skal bruge 2, fordi jeg skal lave Judy's Magic Cast On, og det har jeg godt nok ikke, tror jeg har prøvet det 1 eller 2 gange før, så det er ikke noget, der lige sådan ligger til mig. Så nu skal jeg først og fremmest lige finde ud af, om jeg har 2 pind 3. Det burde jeg have. Men I ved, hvor har man så lige lagt det? Så det er meget spændende, men jeg opdaterer, når jeg har fundet ud af, hvordan jeg skal, slå de masker op. Jeg hader bare, når du ved, det ikke er lige sådan til bare lige at gå i gang, men man ligesom lige skal se noget YouTube-video og sådan noget først. Altså, hvorfor er det altid sådan? Så nu har jeg fundet ud af at slå op med Judy's magiske opslag. Og jeg har lige strikket den første pind. Pindrib her. Og det sidder sådan på 2 pinde. Det ved jeg ikke, det skulle det ikke sidste gang, jeg skulle strikke det. Men der tror jeg også, det var fordi, at jeg havde færre masker. Og Kimi Munkholm, hun siger, at hvis man har mange masker, så skal det være over 2 pinde. Og det er også det, der står i opskriften. Så det er det, jeg har gjort. Men nu sidder jeg lidt og tænker, kan man ikke putte de der andre masker på en maskewire i stedet for, fordi det er lidt irriterende at sidde med 2 rundpinde. De skal lige finde ud af, det kan være, at jeg lige skal strikke et par runde, eller sådan et par pinde mere, før at jeg kan gøre det. Ja. Men jeg vil strikke lidt videre, og så skal jeg bare strikke 20 cm rib nu, så det er bare derudad. Der er lige gået et par timer, og klokken er 3:15. Og jeg har siddet her og strikket på den her krave, som nu er blevet, det er altså godt nok svært, sådan her, så lang, og den skal som sagt være 20 cm. Så jeg mangler lige meget endnu. Men det er også på pind 3, så det tager jo lige lidt tid. Men ja, jeg synes virkelig, jeg er altså bare fan af det her garn, det må jeg bare sige. Drops Lima, det er meget godt. Jeg har strikket med det 1 gang før, tror jeg. Eller 2 gange. Jeg kan snart ikke huske det. Jeg føler, det er det, jeg har med i min, den der jacket number 1 af my favorite things knitwear. Ja. Og så tror jeg også, jeg har strikket noget andet. Sådan en terrazzo-neck. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Det tror jeg altså. Men det er godt nok ved at være lang tid siden. Så jeg havde sådan lige glemt, hvor meget jeg godt kunne lide det garn. Men det er altså virkelig lækkert. Og det glider bare på pindene. Det er virkelig godt. Men nu var det ikke så forfærdeligt længe. Så kommer Thomas hjem. Og så skal vi faktisk ned og stemme til kommunal og regionvalg. Så ja.
det er ligesom det. Og så har jeg planen, nu prøver jeg lige at rejse mig her. Jeg sidder med dyne og alt muligt som sædvanligt. Så har jeg faktisk planer om her til aften. Det her, det har I jo set for længst. Men jeg er så tæt på at være færdig med den her slipover. Altså, det er godt nok svært at filme, samtidig med at man prøver at vise noget. Og nu får I lige dobbelt her det hele. Jeg er så tæt på at være færdig. Men jeg mangler den ene rib i ærmet. Den anden har jeg strikket i går aftes. Og det tog mig hele aftenen. Så ja, så det er ligesom planerne for resten af dagen. Men indtil Thomas han kommer hjem, så vil jeg så fortsætte på den her ribkant. Og ja, så tænker jeg at tjekke ind med jer igen i morgen nok, når jeg får strikket videre på den her. Hej hej! Godmorgen. I dag er det onsdag den 19. november. Og jeg fik strikket en lille smule videre på min zipper sweater i går. Jeg blev færdig med min Moby slipover. Den ligger lige nu og tørrer på gulvet. Men den har I sikkert set til inden den her video den kommer ud. Jeg prøver lige at fange mit garn hernede på gulvet. If you know, you know. Jeg fik strikket lidt videre i går, og jeg kan lige prøve at se, om jeg kan holde det op her. Nu er jeg kommet så langt. Jeg har cirka 14 cm i bredden. Jeg skal have 20, som sagt, så jeg er godt på vej, synes jeg. Sådan et dag 1 at være, så synes jeg faktisk, at jeg er nået ret langt. Og jeg har det her tilbage af første nøgle. Det er også det her nøgle, jeg har lavet strikkeprøven af, skal det lige sige. Så der er jo også gået lidt til den. Men ja. Og klokken er altså kun lidt i 8, så det er derfor, har jeg så mørkt. Ja, men i dag, der skal jeg egentlig bare, der blandt andet, strikke videre på den her, fordi faktisk så er det her mit eneste projekt, jeg har på pindene lige nu. Og det er egentlig sådan helt med vilje, fordi jeg har prøvet sådan lidt at færdiggøre mine projekter, inden jeg fik garnet til den her, så jeg kunne fokusere på julegaver fra nu af. Så hvis I ikke kommer til, eller hvis I ikke har set så meget til mine projekter her i december, så er det i hvert fald derfor, for jeg har ikke kunne vise det så meget. Men nu siger vi, I ved, hvad I har set. Så jeg prøver lige at snakke sådan lidt forud her. Ja, men jeg vil videre med den her, og så må ikke, at jeg får lavet de 20 cm i dag. Det tænker jeg helt sikkert, fordi som sagt, jeg har ikke andet på pinde, så det er fuld fokus på den her, indtil jeg får penge igen om, hvad er det sådan, 11-12 dage eller sådan noget. Så skal jeg købe garn til nogle andre julegaver, men indtil da, så får den her fuld fokus, og det kan faktisk også noget, det der med kun at have et projekt og skulle forholde sig til. Ja, men jeg vil begynde min dag med lidt strik. Jeg har lige fået en bid morgenmad. Thomas har lige kørt på arbejde, så nu har jeg huset for mig selv. Jeg har lige sat noget vasketøj over. You know, det hele skal klares. Ja, så jeg vil strikke lidt nu, og så må vi se, hvad dagen bringer. Hej hej!
Godmorgen alle sammen. Det er blevet fredag, og jeg var hos min søster i går. Vi fik filmet podcastafsnit, og så fik vi farvet lidt garn. Det var meningen, vi skulle have farvet vores garnklub i går, men det farve, som vi skulle bruge til at farve med, det var ikke kommet med posten endnu, og så er det typisk, at lige så snart, at jeg sidder i toget på vej hjem, så får jeg sådan en, nu kan I hente pakken. Så ja, det var lidt irriterende, men vi fik farvet noget andet. Noget andet både til lærer og til noget nyt, som kommer her, tænker vi, i det nye år. Så ja, det var virkelig dejligt og hyggeligt, og vi hyggede, og det var total snestorm. Så ja, det var en hyggelig dag, og jeg fik også leget lidt med min niece, og ja, det var bare dejligt. Men nu er det blevet fredag, som sagt, og jeg har faktisk også igen en arbejdsdag foran mig. Jeg sidder lige nu og er ved at redigere gårsdagens podcastafsnit. Jeg har lige fået noget morgenmad. Og så skal jeg have filmet nogle videoer, som skal op til her i løbet af december måned. Sådan nogle små, hvor vi ligesom snakker om alle julekalenderfarverne. Dem vil I nok have set, når den her video er oppe, tænker jeg. Ja, så det vil jeg gerne have gjort i dag. Og så skal jeg have bestilt en hulens masse garn. Både nogle nye kvaliteter og også af de kvaliteter, som vi bare bruger rigtig meget af. Så det skal jeg have gjort i dag. Det er i hvert fald på min to-do-liste. Og det plejer altså at tage noget tid at sidde og redigere det her video, så det er det, jeg har kastet mig over først. Og så vil jeg selvfølgelig gerne have strikket lidt videre på min fars zippersweater. Jeg vil lige vise, hvor langt jeg kom i går, fordi jeg fik noget tid i toget til at sidde og strikke lidt på den, så jeg vender lige kameraet. Det er godt nok en lille smule svært at vise, fordi den her wire ikke er helt lang nok, men jeg håber sådan, I kan se, at jeg er kommet lidt. Der er jo nogle vendepinde i nakken, så den ser lidt længere ud her. Ja. Det er virkelig dejligt, så det går bare derudad, men det er ved at være nogle lidt lange vrangpinde. Men ja, sådan er det jo selvfølgelig bare lige indtil, at jeg får det samlet. Så det er status. Så den vil jeg nok knokle lidt videre på her, når jeg har fået lavet lidt arbejde. Hej alle sammen, det er blevet lørdag den 22. november. Og jeg vil bare lige lave en update. Nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan sætte det her. Fordi, okay, nu sidder jeg lige lidt sådan her. Jeg sidder lige med dyne og nattøj og sådan noget. Jeg lige vil vise, hvor langt jeg var kommet. Og jeg er sådan set stadigvæk i gang med at lave raglan-udtagninger, men jeg har lige fået samlet her foran. Så nu skal jeg strikke rundt og ikke frem og tilbage, hvilket er virkelig dejligt. Og så kan jeg se, at jeg lige skal lave et par omgange, hvor jeg laver nogle udtagninger kun til for- og bagstykke og ikke til ærmerne. Og så skal jeg dele til ærmer bagefter. Eller sådan dele fra ærmerne fra. Så ja, jeg føler, at den bliver virkelig god. Altså det er lidt svært at se, fordi det er på sådan en lidt for lille rundpind. Men ja, herinde kan I se, der har jeg sat fra 5 masker, fordi man skal lave sådan en, jeg tror man skal lave sådan en lommeagtig, som ens lynlås kan være inde i, så vidt jeg forstår. Så de sidder der. Og ja, jeg føler, at den bliver meget god. Ja, og det er sådan blevet okay jævnt, føler jeg også. Der er lige lidt
svært at undgå, synes jeg, når man strikker frem og tilbage, og holde helt præcist samme fasthed på ret og vrangpinden, men jeg synes, det er okay, faktisk. Så ja, jeg føler mig sådan ret godt med, vil jeg sige. Ja, jeg har sådan en lille følelse af, at jeg godt vil kunne nå at blive færdig, men jeg ved også, at om lidt, så skal jeg i gang med en masse andre julegaver, og så bliver den her nok lagt lidt til siden. Men ja, vi må se, hvor langt jeg når en juleaften. Om han skal have den med pinde i, eller hvad. Det ender det jo nok med, men altså, man ved aldrig, man kan blive overrasket. Ja, så det var bare lige min lille opdatering, og så håber jeg, når jeg har sådan skilt fra til ærmer, at jeg kan vise jer den mere ordentligt. Jeg vil bare lige fortælle det, fordi nu har jeg i været en 2-3 dage bare strikket frem og tilbage, og det var nogle lange vrangpinde til sidst, men ja, det er over, og det er dejligt. Vi ses. Så skal I skulle se løjer. Jeg beklager virkelig, har jeg så mærkt. Klokken er kun 4:15 faktisk, men altså, det er totally dark. Jeg har siddet og strikket de sidste par timer. Intenst, fordi at jeg bare vil have taget de her ærmer fra. Så det har jeg lige fået gjort. Altså, jeg har ikke engang strikket en omgang. Ja. Så det var bare lige en opdatering herfra. Godmorgen alle sammen. Det er blevet onsdag den 26. tror jeg, det er i dag, november, og jeg skal igen i dag til min søster, fordi vi skal farve og arbejde, som vi jo gør. Og derfor så kommer jeg til at lige have min strik med i toget. Og jeg vil lige vise jer, hvor langt jeg er kommet, for jeg har jo sådan set ikke rigtig opdateret de sidste par dage, tror jeg. Fordi jeg bare har strikket glatstrik rundt. Men nu er jeg ved at være der. Jeg tror, jeg mangler 4 cm, før jeg skal strikke rib forneden. Så det er jo egentlig meget godt, så jeg vil lige vise jer. Men der er rigtig mørkt stadigvæk udenfor, så jeg vil lige gå herhen i lyset. 2 sekunder. Jeg håber, I kan se det nogenlunde mørkt garn og mørkt udenfor. Så det går ikke helt hånd i hånd. Men så langt er jeg kommet. Og jeg tager min pind 3,5 med, så jeg kan lave rib, hvis jeg kommer derhen. Men ja, det er meget godt. 4 cm to go. Og det er faktisk gået overraskende stærkt. Hvis man bare lige sætter et eller andet på tv'et imens, så kører det derudad. Ja, så langt er jeg kommet, og nu vil jeg hoppe på toget, og så kan det være, at jeg opdaterer lidt senere, hvis jeg har begyndt min rib. Woo! Det er blevet torsdag,
Og jeg var inde ved min søster i går. Det kan jeg ikke huske, det sagde jeg da i går morges, tror jeg. Og i dag der er jeg blevet færdig med bundribben. Det er lige lidt mørkt, fordi klokken er 4. Ja, og jeg har ikke sådan noget særlig godt lys, men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan holde den oppe. Jeg har lige fået lavet italiensk aflukning, og jeg har strikket den fuldstændig efter målene, som hun har skrevet i opskriften på en størrelse medium. Og jeg synes altså, den er blevet meget stor, men min strikkefasthed passer. Så jeg tror bare, den er sådan lidt oversize. Det må jeg håbe på. Jeg har lige fået min kæreste til at prøve den på, og den passede ham perfekt. Men min far er også en lille smule mindre, føler jeg. Så nu må vi se. Men det bliver som det bliver, og han får den sådan her, og så, når den er færdig. Og så, så må jeg lave den kortere, hvis den er blevet alt for lang. Så vi må se. Men nu tænkte jeg faktisk, at jeg vil prøve at få sat den lynlås i. Det vil sige, først så skal jeg lige strikke nogle belægningskanter inde i sweateren, som tror jeg lynlåsen skal sys fast i, så vidt jeg har forstået. Så det vil jeg gå i gang med nu, tænker jeg, inden jeg skal lave aftensmad. Ja, det burde ikke tage så lang tid, for det er 5 masker, som man skal strikke. Sådan en lang, eller 2 lange strimler af. Men vi må se. Men må ikke, at jeg kan få gjort det. Og så ved jeg ikke, jeg har jo som sagt ikke andet at strikke på, så jeg kan jo, det kan være, at jeg har fået syet den her lynlås i senere i dag. Selvom jeg havde tænkt i morges, at jeg ville blive færdig med den her kant her til aften, og så kunne jeg sy lynlåsen i morgen. Men jeg har åbenbart været hurtigere, end jeg lige regnede med til at lave den der bundrib. Så nu kan det være, at jeg faktisk får den her lynlås i dag, og så kan jeg starte på ærmet i morgen. Og jeg har lige bestilt en hulens masse garn til alle de andre julegaveprojekter, jeg skal have gang i. Så lige så snart det garn kommer, så kommer mit fokus til at ligge på det, for at få de færdige. Så jeg må se, hvor langt jeg når den her. Det kunne være fedt, nu hvor jeg nærmest kun mangler ærmerne, at den når at blive færdig. Ja. Men stay tuned. Jeg vil gå i gang med de der belægningskanter og sy en lynlås i. Og så kan det være, at jeg lige opdaterer senere. Det er fredag, og igen, så skal der ikke ske så meget i dag. Jeg har lige prøvet at tage et billede. Ej, nu får jeg lige opvask, når det er helt med. Jeg har lige prøvet at se, om jeg kunne få et billede af min nye sweater, men jeg synes godt nok ikke lige, at lyset er sådan super duper i dag. Ja, men jeg har aften for mig selv i dag. Thomas han skal til julefrokost, og han arbejder lige nu hjemme, så det er meget hyggeligt. Jeg tror, jeg skal ned og blande noget slik, fordi det har jeg lyst til. Og så se en eller anden film eller sådan noget her til aften. Ja, vi skal også lige ud og handle lidt og sådan noget. Så ja, kedeligt, men jeg tænker at få startet op på det ærme, fordi som sagt, så er mit garn stadigvæk i posten. Så det er det eneste projekt, jeg har. Så jeg kan lige så godt klø på. Ja. I hvert fald så vil jeg få
få drukket min kaffe færdig, mens den bare lige er lidt lun. Jeg havde muligvis glemt, at jeg havde lavet den. Og så kan det være, at jeg tjekker ind senere. Hej. Det er blevet søndag den 7. december, og det er jo ved at være en uges tid siden, jeg blev færdig med den her zipper sweater. Men jeg vil vise, at den er blevet vasket og tør, og jeg har fået hæftet ender og det hele, så den er faktisk fuldstændig klar til at blive pakket ind. Den ser sådan her ud. Jeg er blevet ret godt tilfreds, vil jeg sige. Den passer fuldstændig i målene, og ja, den er bare blevet virkelig lækker, og sådan, jeg tror min far han bliver rigtig glad for den faktisk. Jeg er blevet okay tilfreds med lyndåsen, som I kan se lige her sådan i toppen. Så sådan stikker den lidt op, så den kunne godt have været sat sådan lidt længere ned, men altså, jeg synes, det er fint nok. Sådan, når man tænker på, at jeg faktisk ikke havde prøvet det før, så synes jeg faktisk, det blev okay. Og jeg har lige sådan prøvet at sy den lidt efter sådan i hånden med nogle håndsting, eller hvad man siger, for at være sikker på, at det sidder fuldstændig fast. Ja. Men jeg synes, den er blevet rigtig god, og ja, jeg tror, min far han bliver rigtig glad for den. Så ja, det var egentlig bare det, jeg ville. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg ved godt, den måske nok har været lidt lang, men jeg håber, I har synes, det har været hyggeligt, og I har siddet og strikket eller hæklet eller lavet noget andet syslerier imens. Og så vil jeg sige glædelig jul. Jeg er ret sikker på, at den her video kommer op måske den 25. Ja, så mega meget glædelig jul, og jeg håber, I har haft en skøn juleaften. Ja, og så ses vi forhåbentlig meget snart i et almindeligt afsnit. Hej hej!